Nu er sådan en plads i maven. Så var sådan efter noget. Du skal ikke spise igen for helvede. Skål! Så som en lørdag. Og det kan også gøre om dagen. Og så bliver det bedre om aftenen, når det skal være. Der er meget mad. Jeg kan lige smage det her brød igen.